Look, Massey Ferguson, min yndlingstraktor. Ja, også min. Du kørte ikke traktor. Det var mig. Ja, det var det mig. No, du kan ikke huske noget af. Altså, de ting, jeg har glemt, dem husker jeg ikke, men jeg husker tydeligt vores yndlingstraktor. Som jeg kørte. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo.